Brøndby igen. Ja, det er godt set. Det er et lille bitte hul nede i hjørnet. Og Jan Mølby scorer sit første landskampmål nogensinde i landskamp nummer 27 og bringer efter knap 8 minutter Danmark foran med 1-0. Denne gang var der ikke super kraftigt skuddet, men læg mærke til, han har set et hul i venstre side af forsvarsmuren set herfra. Blødt, behageligt, velplaceret og 1-0 til Danmark. Og så har vi allerede glemt, at vi skulle have haft straffespark.